Først så binder jeg en knude med den øverste tråd på den nederste tråd. Så binder jeg en knude med den nederste tråd op på den øverste. Nu har jeg så 2 knuder. Så gør jeg det, at jeg trækker i trådene, sådan så knuderne bliver samlet og bliver til en stram knude. Fordi det består jo egentlig af 2 knuder. Nu bliver det så bare til en lidt større knude, men der er ingen fare for, at garnerne går fra hinanden. Så har vi de her trådender, og dem klipper man så af. Man skal selvfølgelig passe på med ikke at klippe for tæt på, sådan så de går ind i knuden. Og så har jeg så en hæftning, som jeg så kan strikke henover. Og det er meget fint at bruge, især i sådan noget tyndt mohairgarn her, som ellers vil få en grim synlig hæftning på bagsiden.